Ligger Sander, tag alle ben. Du får noget sjovt. Kan man ikke køre fuld op? Jo, den må man godt. Styr på benene, Sander. Op igen. Og så skal han bare steppe over. Ja. Fordi så han har sejt meget. Var det ikke et pas, det der? Det gør han. Fordi han fik ikke kontrol. Han rushede. De der lange ben der, hvad? Se der, ikke? Der skal han bare tage den over hans underhook. Og så der, og så hånden i nakken, så har han kontrol. Kan jeg lave underhook, eller hvad det hedder, anaconda eller sådan noget. Styr benene, Sander. Tryk dem ned og gå rundt. Mikkel, han bliver nødt til at få point nu. Nå, det er advantage begge to. Jeg tror, det var point det ene. Ned og hold den, ned og hold den. Hold den. Yes. Hold den. Ej, det var for Jurik, det der. Han skal blive siddende, så han får 4. Han har ikke kørt med penge. Sander, husk at holde det som forbi. Så laver du choket.